Hej der, Arne, og velkommen til endnu en film om ultrabitten her, hvor vi i dag skal få vores mikrobit-computer her til at så fungere som plat eller krone. Og det vi skal have den til, det er at gøre noget, når vi sætter et input ind. Så jeg har ikke brug for den der ved start eller for altid. Den kan vi lige smide ud. Og det input, jeg gerne vil have, det er på ryst. Jeg kan også vælge den der, når der trykkes på knappen. Jeg vælger på ryst. Og så skal den lave en nedtælling, når jeg ryster som det første. Og det er fordi, når den laver de her tilfældige signaler, så skal jeg vide, om den bare gentager det, der var før, eller om den laver et nyt signal. Så jeg laver en nedtælling først. Og det er alt sammen her under grundlæggende, de ting, jeg laver. Så først, så skal jeg have brug den der vis nummer. Og så bagefter har jeg brug for en pause. Så vis nummer, der kan vi sige, at det skal starte på 3. Og nu kan jeg bare kopiere dem her, så jeg kopierer den her, duplikerer, og så skal den vise 2. Og så kan jeg også duplikere pausen, altså det højre klik her, duplikere. Jeg kan også vælge at lave en animation og bruge nogle af de grundlæggende animationer herinde. Duplikere her, ned, og det skal så være 1. Og så sætter jeg lige en pause ind til sidst, så for god ordens skyld. Sådan der. Så det var højre klik med at duplikere hele vejen ned. Nedenunder skal jeg lave den her tilfældighed, at den kan vælge plat eller krone. Og for at få den her tilfældighed, så har jeg altså brug for en logik heroppe. Logikken, hvis et er sandt, ellers noget andet. Det er den logik, jeg har brug for. Og så ved jeg, at under matematik er nogle af de her tilfældigheder, der kan være at vælge den her vælg sandt eller falsk tilfældigt. Jeg kunne også have valgt et tilfældigt tal, men så skulle jeg have indsat endnu en faktor. Så den der vælg sand eller falsk tilfældigt vælger jeg her heroppe. Og så skal jeg egentlig bare have en animation ind, hvad jeg synes jeg er plat er, og krone er. Så under grundlæggende vis ikoner her. Hvis det ene, det kan være, det er smileyen, for eksempel, der er en smiley der. Så det er krone for eksempel. Og så kan der være, at jeg højreklikker hernede, duplikerer, og så kan jeg indsætte et andet ikon for, at det er plat, og det kan fx være den der. Prøv at lade lidt frem, eller tegn nogle ikoner selv. Og det her, det kan jeg så overføre til min mikrobit hernede, og på den måde få mit lille program her, da når jeg ryster på den, så tæller den ned. Der er en lille ulempe ved det her program, og det er det ved de fleste af de her ting, når man laver et input. Fordi nu prøver jeg lige at ryste, så ryster jeg igen, mens programmet kører. Det betyder, at den gentager lige bagefter, og det vil give mig nogle problemer med sådan et program, der på en gestus eller på et knaptryk kan køre flere gange i træk. Altså jeg kan ryste den, jeg kan sætte den i gang flere gange. Og et ryst her med mikrobit, det er altså hver gang man ryster. Det er ikke sådan hver ryk, men et ryst, pause. Ryst, pause, og så på den her måde har man altså nogle ulemper med det her. Men jeg håber, det var inspirerende, og at du selv har lyst til at lege lidt mere med mikrobitten. Ha' en god dag.